Jeg er i gang med at hjælpe ejeren Simon Spies med en større virksomhedsovertagelse. Mogens Glistrup, jeg repræsenterer Spies Rejser. Det må hun tage min advokat. Simon Spies er ikke noget godt selskab, Mogens. Han er en driftig forretningsmand. Undskyld mig, hvor er alle de der fine herrer, som vi har tænkt os at tage røven på? Altså, mit tilbud, det var jo ikke evigt. Faktisk, så tror jeg, det er 50.000 kroner mindre per minut. Tager du ikke tid, Mogens? Mine damer og herrer, vi er nu i rejsebranchen med egne fly. Vi sælger billige rejser til Mallorca. Vi sælger drøm om fest, jo. Spis, vær fræk og... Spis, rejs og vær glad. Ja, det er det, jeg sagde. Spis, rejs og vær glad. Det var mig, der sagde det. Spis, rejs og vær glad. Jeg vil at ringe til Ekstrabladet, fordi vi skal komme herned straks. Og så sige til dem, at du tror, Simon Spies, han er ved at skære helt ud. Det er min nye morgenbolddame. Hurra! Skattesnyderne i dag er at sammenligne med jernbanesabotørerne under besættelsen. De gør et farligt job, men de gør et fædrelandsnyttigt job. Som om du er en stor martyr, som de alle sammen er imod. Men det er de. Vi har i dag påbegyndt efterforskningen af landsretssagfører Mogens Glistrups skattevirksomhed. De sidder fast i Glistrups spændende. De er bange for, at vi springer det hele i luften. Og det gør vi også. Kan du stoppe ham? Det kan du da ikke, Simon. Han er din bedste ven. Vi svømmer i penge med, hvad mennesket brug for. Hvad er jeg brug for? Jeg troede efter alt, hvad jeg har gjort. Hvad? Du vil stå op for mig. Simon skal igennem nu. Jeg var også en kvinde. Og kærlighed og en familie. Gift dig med en ung kvinde. Jeg tror aldrig, vi får den her bil tilbage på vejen. Vi finder en mekaniker og afskriver udgiften som forsøg på alternativ høstningsteknik.